Okay, er vi klar? Mine damer og herrer, velkommen tilbage til anden halvdel af formiddagens program. Jeg er begyndt at forstå, at det vigtige er jo alt det, der foregår, når I ikke sidder der og kigger op, hvor jeg befinder mig. Jeg har lige læst i Samitiak, at Siemens repræsentant her på konferencen er løbet tør for visitkort. Der står mange interessante ting i avisen om os. Det var bare en af dem. Men lad os haste videre, fordi som jeg sagde i morges, så skal vi have yderligere input fra det store udland, which is why I will now switch into English again. As we have been discussing at length today, and previously, and probably will in the future, the efforts to raise capital and attract business development to the Arctic, to Greenland and the greater Arctic, is fraught with lots of difficulties. Many investors, bankers, investment fund managers, business leaders still see the Arctic, including Greenland, as remote, cold, dark, mysterious, dangerous, and certainly as a piece of very, very risky business. We've met some of them during this conference. This is a challenge, of course, in Greenland, but not only here. Robert Sheldon from Alaska has battled with this dilemma for many years. He is currently the Director of Business Development with the Business Development Group, the Venture North Group in Anchorage. He's also worked with very large projects and programs in the public sector, but prominently in the private sector, facilitating a host of projects in Alaska, but also outside of his native US of A. Mr. Sheldon, thank you for traveling this far. Thank you very much for being here, for sharing your experience. The next 15 minutes are yours. Thank you. Well, hello everyone. Thank you for allowing me to speak in English. As was just mentioned, I've been involved with both public and private sector capital formation in Alaska. My firm also currently has projects in Iceland, and we are studying opportunities here in Greenland too, which we feel we're very close on. One of the biggest difficulties for capital formation in the high latitudes is our proximity to the capital sources. While geographically we may be somewhat close to New York City or London, we couldn't be further away for some of the reasons that were mentioned this past time, this past conversation about transportation. Further to that, there is this idea that there needs to be a return on investment. So between our lack of proximity to capital and then a good opportunity for return on investment, many people would just rather look elsewhere for their opportunities. Yesterday, we spoke a little bit about our traditional territory. This is my family's hut in Alaska. This is where we have occasion to go in the summertime. I have 5 major areas to talk about in a very short 15 minutes. So I'll go ahead and dispense with the formalities of walking you through those. So what's very interesting and important to note about what I do, I operate both in helping companies merge and acquire each other, as well as raising capital for project, as well as others at my firm. What's very exciting about investment opportunities in the high latitudes are the businesses have very good barriers to entry, and they're populated with exceptional people who have figured out how to survive and even thrive. There's very good high margins. Unfortunately, though, because of the perception and our distance from capital, the valuations of these companies are somewhat low, which if someone was thinking that perhaps opportunity is coming very soon for more business, it would be a good time to invest.
When we talk about projects at the high latitudes, they too exhibit fairly low valuations. But the good news is that we have familiar governance systems. Here in Greenland, of particular importance is that there is knowledge that the regulatory, fiscal, and rule of law apply here as well. In Alaska, one of the most difficult lessons that we had to learn was just as in our fisheries, where fishermen are allowed to catch many different fish and sell them, our miners should be allowed to mine various elements on their plot of ground and profit from them all. I know that that is a current issue here, and I would urge you to follow what other areas in the high latitudes have found successful. Knowing that you have exclusivity over an area, whether it's fisheries, mining, or farming, is very important. What it does is it gives certainty to your business case, gives certainty to your revenues, that you will have those year after year. Let's talk a little bit about the economic environmental distinctions. On this map, what you see is a view from the North Pole, or high in space anyways. And you see that we have quite a bit of a development. This is towns and industrial activities in the Arctic. Scandinavia and northwestern Russia have quite a bit of development. The red areas show where there is resource extraction. The blue areas where there's fishing, purple is oil and gas. And you see a bunch of large green circles, particularly in the areas that I mentioned. This is because they have created what I call a complete economy, and I'll get to that in just a moment as well. But this complete economy is self-reinforcing, and it really means something more than sustainability. It means that there's an opportunity for self-determination. If you notice, other areas in the high latitudes aren't so fortunate to have the complete economy exhibited in the area of Scandinavia and northwest Russia. In Alaska, we are just taking hold. I've been very proud to be part of our adjustment to the world and to building up the various areas of our economy. So I term the area in the lower right the more developed areas. In the upper area, the Russian Far East and Alaska and part of Canada, we term that the less developed areas. We actually feel that Greenland, with the form that it's in right now, and with the great advancement that the parliamentarians have made, that this is really the next great area. I know we have some Canadian representatives here, but I'm sorry to say that no, I believe it is Greenland as well as Iceland where we'll see the next major developments. So there is an explanation for this dichotomy. There is very simply continuous and discontinuous permafrost in those regions that are less developed. I know this is a simplistic explanation, but it is one that is very instructive. It is literally more difficult to live and travel atop permafrost. It is more difficult to get any sort of extraction of resources going. It's more difficult to farm. It's more difficult to set up your infrastructure for fish processing facilities. It's just more difficult. And if you notice, if you've been outside here, I know there's snow on the ground, but if you've been here before or perhaps seen photographs, there's not much overburden in Greenland. There's some in Iceland, but so we don't have this issue of many feet of unstable surface to deal with. Now, some people yesterday mentioned, well, there's bedrock and it's very expensive to move. The studies that we have been involved with, it's actually cheaper to move that bedrock, which can then be used for other productive uses, than to deal with the permafrost. And as I mentioned here, and I apologize for this being in English, we're working on having it translated for after the conference, but I mentioned that ingenuity solved for these issues whenever a challenge arose. Of course, ingenuity is powered by capital. So what is the necessary sectors for a complete economy? Because again, the focus here is self-determination. You must have resource extraction. People here have been talking a lot about minerals, but the reality is that fishing, farming, even bulk water export
In the case of Iceland, geothermal and hydropower is another form of resource extraction. We must value add to those resources. There's a tremendous opportunity here for onshore processing, and I understand that there's even an accommodation for that. We must have a service and support industry, one that I see many businesses around here doing well, some of which are a sponsor of this conference. And then, of course, research and development. But the really important part of this is that there's a stakeholder and capital coordination amongst these efforts. So just in quick summary, there's spheres of opportunities in the high latitudes. We are more interested, even than in Alaska, we are more interested in participating here in Greenland. And when I say we, there are capital sources that I have been talking to now for 2 years. And now that we have advanced the, not we, but now that Greenland has advanced the opportunity for mining licenses, now that they have advanced the opportunity for fishery legislation, I understand there was an agreement to agree a few days ago. Perhaps we'll see some of that. I understand there's concessions for tourism. I think now the time is ripe. So I think that as time passes, just as it has the last 2 years, capital will find its way here. And if I have anything to do with it, I hope to bring some of it myself. So let's talk a little bit, just briefly, about some of the sources. When I talk to people across the planet, and I've been in over 50 countries in the last 2 years, when I talk to people, I tell them, culturally, regardless of your strategy, it is imperative that there is collaboration and involvement from a partnering standpoint. It's culturally expected, and it's good business. Here's why. Not only do you want to get along with everyone, but a lot of the projects in the high latitudes are multi-generational in nature. It is good to grow the project along with our communities. These are not just short-term opportunities, whether it's in fish processing, as I mentioned before, or some of the mineral developments. The other reason is, if we have a lot of difficulty, then the project can be stopped. There is no faster way to destroy capital than to stop the project and never have it go forward. So there must be collaboration working together. Right now, the type of capital that is most available is family office. What that means is there are long-term generational families, for example, in Norway, for example, in the Asian Far East, even some in the United States. They have a very long-term perspective. The funds, they have a short perspective. They have a 7-year perspective where they'll have to sell something. And if they don't think they can do that, it's not so advantageous to come in. The pension funds have a longer-term perspective. I was glad to hear about their perspective yesterday and today as a good opportunity for investing here. So the family offices are the ones that are interested now, and it's good because commodity prices are low. Not many people are willing to take chances, but why not bridge our families with their families in order to develop these efforts? This is a slide I'm just going to gloss over. It shows some of the capital that's been deployed in Iceland and then a couple small funds that are here as well. On limitations for time, I'm going to continue forward. One of the questions I get quite a bit, I was just in New York City last week giving a speech, similar one to this. One of the questions I get is, my goodness, what are third-party sources that can help us verify all these great things you're telling us? And I mentioned that, well, there's these great websites, and this is just a very short selection. But this is bridging the knowledge that we already have and helping to interconnect people. The Icelander who is here just before me, he's right. Invest Iceland is a great opportunity to learn more about that. However, I would suggest that also Greenland needs something similar. People sometimes complain that there is not business opportunities in far high latitudes. And I say, well, you don't have to look any further than some of our companies that are based out of Denmark, some of our companies based out of Iceland or Alaska, and I've listed some here. They generally know what's going on. Some companies will bid on projects to put their own capital in. If they decline, I'd like to know why. If they accept, I'd like to know why. And that's what I share with the people from elsewhere. When it comes to developing financial structures, there are a couple of cornerstones
to really pay attention to. As I mentioned before, stakeholder involvement is imperative. Obviously, we need profitable opportunities. There needs to be good diversification. Yesterday in our work group, we talked about a basket approach. Sometimes our eyes are bigger than our stomach, and we go after a project like Ishiwa that is very volatile. If we can find projects, maybe several of them that are smaller, it's sometimes better to eat a meal one bite at a time than try to shove a horse down our mouth. And so from the standpoint of diversification, there's multiple opportunities in all sorts of different industries. But please don't hear me of just saying the big projects aren't good. There are some that are very viable here, one in particular that we can talk about another time. But the major point that I want to make about these cornerstones is the socioeconomic suitability. A community or an area may not want to be involved in a particular project. That's why when I was in Alaska, we have one of the world's largest lead zinc mines, Red Dog. I put the following conditions in. The communities can shut down the road that leads the ore to the port at any time when the caribou are migrating. The community can say no. The mine pays for the local schooling. The mine provides jobs if you want it for 1 day a year or if you want to have consistent employment. The company makes an accommodation for those employees and those people in the community that wish to become employees. So socioeconomic suitability can be complex, but in Alaska we have many ways that we have done that to go ahead and make that available. I want to touch on 2 solutions right now about financial models. The gentleman yesterday from Pension Denmark, and earlier today, people from DI gave the comments that perhaps there is a way to continue this association between Greenland and Denmark. In North America, I've used a method where we have this assurance that's put in place. This way, for example, the Kingdom of Denmark might lend its credit rating to a project. They put no money up front. And if we have a basket of bite-sized projects, maybe fish processing facility, maybe high-value farming, maybe some water export, maybe a couple of these boring mines of things that aren't exciting like gold, but maybe things like silica or things like northwest up at Hudson Bay. If we put all these together in a package, it's likely that their cash flows over time will probably help support each other. And in order to get the first projects going and to get off center, if an amount of capital was waiting in the background just for an insurance, the Kingdom of Denmark could come in and say, you know, in the future, we will not give you money now, but in the future, if the debt is not paid on time, then we will make up the difference. And when you have a basket, a diversification basket, it works very well, and we've seen this in North America. And so that's a model I'm looking forward to talk more about later this year. One more thing, and pardon me, I know I'm long on time. We talk quite a bit about tourism. There's other ways to solve problems too. There's this idea of a land preserve. That is one way that you can fund your tourism considerations right now. As long as there are active flights here, you can put up a hut system. I understand the most valuable place for people to visit here goes for $500 US per night. That is fairly normal at the high latitudes in other areas of our region that I work in. As a matter of fact, in my area back home with our hut. How you can set this up is that the land preserve would set aside certain property where the huts could go in return for never being exploited in any other way. And there is a number of social conscious investment funds that will actually pay for you to do that. So if there are some places you're looking at setting aside anyways because they're too beautiful to do anything else, this is a way to get paid for it and to jumpstart your tourism industry. And this way, the calculation is if you have a hut that sleeps 20 people, I calculated with one of your members of your tourist industry last night, they would employ 8 people per hut. Plus, they're paying a very high rate of return in order to visit there. So in any event, I just wanted to mention there's lots of ways to solve what some people perceive as problems. The key is to turn those problems into features.
and I hope to help with that. Thank you. Mr. Sheldon. Thank you very much, Mr. Sheldon. A host of interesting, not only perspective, but very, very concrete ideas. Thank you very, very much. Just as a point of clarification, you said in the case of Greenland, you have been telling, if I understand you correctly, investors and other people interested that the time is ripe. Could you elaborate just a tiny bit on that? What does that actually mean? Why do you say that about Greenland? So on the 3 presentations ago, there was this timeline that was just for the minerals extraction, but it's very instructive of how investors look at things. There has been enough exploration, not just of the idea of mining, but of other ideas, of fisheries, for example, onshore, of high-grade farming, which some people might chuckle at that, but high-value farming is actually a great secret that our Icelandic cousins have learned. They don't talk about it much because it is so profitable. There's these opportunities right now to invest, not large sums of money, but reasonable sums of money to start the process of then becoming more familiar with the process. So, but if it's that obvious, why are investments then not flowing in? It is a communication issue. We are so far away, it is much easier for the folks at the investment banks to sit back and relax. There are others that unfortunately will acquire the knowledge and then not share it with others as well. I find that there is a good middle ground, that there is an opportunity so everyone's boats can rise as the tide comes in. And that's part of why I do end up speaking at a number of places. And there are, when I had the dots up of the sources of capital, there's very real entities behind those. Interesting. And that brings me back to a slide you had where you said, I think you mentioned New York, you were giving a talk there, and you said the information is available, and you showed the website of the government of Greenland. Is there, and this is just a point of clarification, is the relevant information available to potential investors at this moment? At the institutional level, they have this very strict due diligence process. That's an investigative process. They want to make certain what I'm telling them about the new laws that are coming into formation, that it is real and that they actually know what those statutes say. And that's one of the reasons why the Government of Greenland website was specifically stipulated on that slide. So it makes sense that they post things in English. Yeah, absolutely, and that helped me as well. Now, I can't say something enough. The Icelanders have spent a lot of time studying things. In Alaska, sometimes we have the habit of just sitting back and seeing what happens. The Icelanders have not done that. They have done a complete investigation of their extractable resources in the form of energy. They've done a complete investigation of tourism. It takes some time, but it's worth it. And they have a 3-step process of stop, a yellow, and a green for go, just like a stoplight. And what they do with that is there's certain areas that you cannot do that there. There's other areas that are under consideration, then the green areas are, yes, this makes a lot of sense. And so that's one way to support things, together with then an informational portal like their Invest Iceland. So they simply have a traffic light for investors? Yes. This is go. It's terrific. Smart. Mr. Sheldon, I'll invite you back in a few minutes. Thank you very much. Og spørgsmålene regner ind. Det er stadig muligt at skrive spørgsmål på et lille stykke papir og smide det i en af de kurve, der cirkulerer. Og så skal jeg prøve at tage dem med, hvis ellers de er stadig rigtige. Men inden vi kommer til paneldiskussionen, skal vi lige lad os sige, et lille stykke tilbage i historien til en vanskelig tid i Grønlands historie i 80'erne. Vi skal finde ud af, hvad vi har lært af erfaringen, hvad Grønland har lært af erfaringen, hvis noget. Og til formålet lad os sige, en superekspert,
Peter Bæk, velkommen til. KGH var lige opløst. Hjemmestyret med Lars Emil Johansen, Moses Olsen, Jonathan Motzfeldt osv., Ove Rosing Olsen. Alle de andre havde fuld fart på. Royal Greenland blev oprettet, KNI og alle de andre organisationer, som vi kender så godt. Og så gik det rigtig skævt med finanserne. Og det var din skyld. Nej, undskyld, men du var med hele vejen. Jeg var med på hele oprydningsvejen. Ja. Peter Bæk fik sidste år Nersonat, tror jeg det hedder, den grønlandske fortjenstmedalje for lang og tro tjeneste i nationens inderste maskineri. Dybt involveret i styringen af Grønlands finanser igennem rigtig lang tid. I dag kommitteret i Departementet for Finanser, og heldigvis her til at fortælle os, hvad vi kan, og hvad vi måske har lært af fortiden. Velkommen til. De næste 20 minutter er dine, Peter. Tak fordi du er her. Mange tak for det, og tak for velkomsten. Er det ikke den forkerte, du har sat på? Jo, det er det. Den grønlandske, den ser rigtig ud. Ja, den der med enkelte ændringer på side 4, det skal ikke stå der. Eller det er en version, hvor det ikke står der. De der ændringer på side 4, de er indarbejdet. Ja, vi venter spændt. Ja. Nå, men det, at der lige er et lille teknisk problem, det skal jo ikke forhindre mig i at gå i gang. Baggrundshistorien for det, der skete i slutningen af 80'erne, var vel i virkeligheden, hvis vi skal skrue tiden tilbage lidt, hjemmestyrets oprettelse i 1979. Og der var jo så en hel del ting, som det grønlandske samfund skulle lære og klare selv i herunder styringen af de offentlige finanser. Og der var helt klart brug for en vis tilpasningsperiode i det. De store overtagelser af områder fra den danske stat skete i virkeligheden i midten af 80'erne, og du var inde på spørgsmålet om GTO og KGH, og for den sags skyld overtagelse af boligområdet. Det var alt sammen noget, der foregik i midten af 80'erne, og hvor der i den forbindelse blev udvist en stor optimisme, både i befolkningen og i det politiske system, som i virkeligheden førte til en overophedning af økonomien. Og han er... Ja, nu fremgår det på grønlandsk, at der blev overinvesteret i rejefabrikker. Der blev overinvesteret i infrastruktur. Der blev bygget el, vand og varmeværker i ganske betydeligt omfang. Der blev investeret i havne. Der blev investeret ganske meget i boliger. Kort sagt, alting var i virkeligheden udsat for en overinvestering. Det galt også på skibssiden, hvor der skete det, at kvoterne blev fordelt ud på alt for mange fartøjer af politisk fordelingsmæssige grunde, og det førte så til, at økonomien i det enkelte fartøj simpelthen blev for dårlig, fordi kvoten var alt for lille i forhold til de omkostninger, der var ved at holde skibene i søen. Den del af det skulle der også foretages en oprydning i nogle år senere, og der er der i hvert fald en person til stede her i salen, som var med til den oprydning. Nu er vi så nået frem til den rigtige planche. Men sådan i almindelig forstand, så bredte der sig en kollektiv eufori i det grønlandske samfund. Og vi var i øvrigt ikke de eneste, der havde det sådan.
Færøerne havde det samme fænomen på det samme tidspunkt i vid udstrækning. Island har for alvor prøvet det en del år senere, nemlig omkring år 2006-2007. Så man kan sige, at det er noget, som hele Nordatlanten har gjort. Og hvor man i hvert fald kan sige, at det er rosende om Grønland, at Grønland fik grebet ind i tide. Den finansielle krise eller likviditetskrisen fik ikke lov til at få den samme betydning i Grønland, som den gjorde i Færøerne. Og det var simpelthen fordi, der politisk administrativt blev grebet ind et par år tidligere i Grønland i forhold til, hvad der skete i Færøerne. Så var der så nogle andre ting, som også bidrog til, at der var overophedning. Realkreditbelåning i Grønland, det blev indført samtidig, og der blev meget hurtigt ydet realkreditlån på store trecifrede millionbeløb, som bidrog til at øge byggeriet og holde ejendomspriserne oppe. Og så var der så lige den detalje i den almindelige offentlige styring, at budgetdisciplinen kunne have været en del bedre, end den rent faktisk var. Det var sådan årsagerne til, at vi fik en gældskrise, eller man kan sige likviditetskrise, som for alvor begyndte at manifestere sig i slutningen af 1987, og så løbende i løbet af 1988. Underskuddene på finansårene, de steg. Der var en rekord i underskud på 492 millioner i 1987 i landskassen. Det var ved den lejlighed, at en daværende landsstyremedlem for Finanser høstede meget stort bifald i skiklubben, hvor han kunne fortælle, at skiklubbens regnskab var meget bedre end landskasseregnskabet. Der skete også det, at Grønland fik forskud på bloktilskuddet fra den danske stat. Den væsentlige indtægt var dengang, og er sådan set den dag i dag, eller den største indtægt overhovedet, det er bloktilskuddet fra den danske stat. Det blev udbetalt i begyndelsen af året 1988, og så gik det jo egentlig ganske udmærket i nogle måneder, men hen imod slutningen af året, der var det forskud på bloktilskuddet, det var så ved at være brugt. Og der skulle så optages lån for at klare de likviditetsproblemer og de finansieringsproblemer, der var på det tidspunkt. Men altså hele forhistorien, den havde jeg egentlig ikke særlig meget glæde af, fordi jeg flyttede til Grønland den 26. august 1988 og fik så besked på, at den vigtigste sag overhovedet, som jeg skulle tage mig af på den korte bane, det var at få optaget lån på godt 1 milliard, så landskassen kunne komme ud af de likviditetsproblemer, der var på det tidspunkt. Og de forhandlinger, de var i gang, da jeg kom. Og knap en uge efter, at jeg var flyttet til landet, der skrev jeg under på et lån på godt 1 milliard kroner. 275 millioner D-mark og 5 milliarder yen. Og det gjorde jeg så i en situation, hvor de betydende dele af landsstyret, de befandt sig i Tokyo. Så dem kunne jeg så sådan få fat i med 12 timers tidsforskel. Det var noget besværligt. Men der var ikke nogen vej udenom. De lån, de skulle optages, og jeg skrev under på en telex den 1. september. Det var den dag, hvor jeg formelt blev ansat. Og jeg håber aldrig, det kommer til at ske igen. Slet ikke for mig selv, men heller ikke for nogen andre. Fordi det er en urimelig situation at have, at en stor, betydningsfuld låneoptagelse
hviler på nyansatte folk. Og i den grad, som det gjorde der. Og der gik jeg hjem og tænkte, det her, det er fuldstændig bindegalt. Hvad er det for en situation, jeg er landet i? Får vi nogensinde betalt alle de lån tilbage igen? Det var egentlig noget af det, der bekymrede mig mest. Og om vi så kunne få lavet en politik for genopretning af økonomien, der førte til, der kunne føre til, at gælden den blev afviklet igen. Men altså en af konsekvenserne, det blev, at der blev foretaget en stor finanspolitisk opstramning. Fra at have kørt med underskud i en årrække, blev finansloven for 1989, den blev indrettet sådan, så den kom til at køre med et passende stort overskud, sådan så man kunne starte på afvikling af de lån, der blev optaget. Det fik lige nogle forskellige konsekvenser rundt om. Ejendomspriserne faldt ganske betydeligt. De havde været op på et vanvittigt højt niveau i 87-88, og begyndte så at falde i 89, 90, 91. Og hvis vi så går lidt længere frem, så er det jo sådan, så en ulykke, den kommer sjældent alene. Der skete også nogle andre ting, som påvirkede de offentlige finanser i årene efter 1988. Ejepriserne, de faldt, eller begyndte for alvor at falde omkring 1990. En af grundene, det var, at der startede en økonomisk krise i Japan på det tidspunkt, og Japan havde været et af de gode markeder for grønlandske rejer. Det var der, vi fik de bedste priser overhovedet, og det marked, det begyndte lige pludselig at bundfryse, og er altså et eksempel på, at vi her i landet er afhængige af, hvad sker der i verden rundt om os. Hvad er det for en efterspørgsel der efter de produkter, som vi har mulighed for at producere. Torskefiskeriet, det faldt også omkring 1990. Dengang talte vi meget om 1984-årgangen. Det vil sige de torsk, der blev udklækket i 1984. Og dem blev der fisket fint på i et par år, og så forsvandt torsken. Det medførte tab i en del af fiskerierhvervet, og der var nogle fabriksanlæg, som blev overflødiggjort. Kort sagt, det førte til yderligere tab i den samlede økonomi. Minevirksomheden i Marmorilik var jo dengang det eneste andet, vi havde for alvor, som medførte indtægter til landet, ud over fiskeriet. Men den aktivitet, den ophørte også i 1990. Med det er følgende fald i skatteindtægterne og fald i den samlede økonomiske aktivitet, især i Uummannaq-området. Samlet set så faldt den økonomiske aktivitet i landet med 20% fra 1988 til 1993. Og det er rigtig meget, også i forhold til, hvad andre samfund har været udsat for i løbet af en kortere årrække. Der kommer også til at ske en rekonstruktion af det udenskærs rejefiskeri, som jeg var inde på for lidt siden, havde alt for mange trawlere, fået for små kvoter, med den konsekvens, at de havde dårlig økonomi, og derfor blev man simpelthen nødt til at gennemføre en rekonstruktion rent finansielt af det fiskeri. Det skete så med støtte fra landskassen på en eller anden måde, og så kan man så diskutere, hvor meget landskassen egentlig betalte. Det har Henrik Leth en forventning om, eller formodning om, og jeg har en lidt anden formodning om det. Men der var i hvert fald ikke nogen tvivl om, at der var offentlige midler indblandet i den rekonstruktion. Men nu var det ikke skidt alt sammen. Noget af det, der blev en konsekvens af likviditetskrisen, eller den finansielle krise i 80'erne, det var, at der
egentlig var politisk konsensus om genopretning af økonomien. Det der med at få vedtaget nogle finanslov med et overskud på 1.500 millioner eller 200 millioner, det var ikke noget problem i et antal år, indtil der var nogen, der begyndte at glemme igen, hvad det var for nogle ulykker, man havde været igennem. Men det må jeg sige, det var jeg imponeret over dengang, fordi jeg kom jo sådan fra en almindelig dansk økonomisk og offentlig kultur. Men det der med, at man kunne skabe konsensus i den grad om en genopretning, det var en positiv overraskelse og en positiv udvikling. Samfundet fik et realitetschok, og det vendede befolkningen sig egentlig også forholdsvis roligt til. Og kun 2 år efter, at vi havde haft den store låneoptagelse, gik vi så i gang med udbygningen af vandkraft. Beslutningen den blev truffet i 1990, og vandkraftværket det blev så bygget i perioden fra sommeren 1990 og frem til 1. oktober 1993. Hvor der skete det, at værket det blev bygget til tiden. Det blev afleveret 1. oktober kl. 12, som det skulle, i 1993. Og endnu mere overraskende, prisen holdt. De fleste offentlige infrastrukturbyggerier, de ligger jo, eller ender jo ofte på et højere prisniveau end det, der er regnet med fra begyndelsen af. Men vandkraftværket ved Buksefjorden, det blev gennemført til tiden og til prisen. Og den økonomiske beslutning, der lå i det, den var i øvrigt sund. Det viste sig efter en kort overgangsperiode, at det kom faktisk til at køre ganske godt. Den gæld, der blev optaget i 1988, den fik vi så afviklet inden år 2000, sådan som det var planen i 1988. Der sagde man, at den skal afvikles inden århundredeskiftet, og det blev den. Der var vedvarende overskud på de offentlige finanser, eller i hvert fald på selvstyrets finanser, i en lang årrække. Og efterfølgende har vi så også fået indarbejdet det i den almindelige økonomiske politik, at der skal være en gælds- og investeringsstrategi. Den vil jeg vende tilbage til om et øjeblik. Men når vi så taler offentlig gæld og betingelser i forbindelse med offentlig gæld, og hver gang så er der nogen, der taler om, at nu vil de gerne have selvstyret til at finansiere et vandkraftværk, eller en landingsbane, eller et havneanlæg, eller 700 nye kollegebyggerier, eller kollegeboliger, eller nogle andre ting. Så skal man altså huske på, at vi er stillet over for en række betingelser på de internationale og nordiske lånemarkeder. En af de betingelser, som långiver de stiller, hvad enten det er landskassen, der optager lånene, eller det er vores selskaber, så er det, at Grønland er en del af rigsfællesskabet, og at vi får bloktilskud. Fordi det anser långivere for at være den væsentlige sikkerhed for, at de kan få deres penge tilbage igen. Så har vi en betingelse om, at den nettorentebærende gæld i selvstyret og kommunerne, den må ikke overstige 20% af landskassens indtægter, det vil sige 1,3 milliarder. Den overholder vi med lethed i øjeblikket, men der skal ikke så meget til, før vi ikke længere kan overholde den. Ved udgangen af 2015, der ligger vi omkring 0, det vil sige landskassens og kommunernes gæld og vores tilsvarende likviditet er i samme størrelsesorden. Men der, hvor det for alvor snærper til, det er i virkeligheden, at den samlede gæld i selvstyrede kommuner og de offentligt ejede selskaber, det vil sige med Royal Greenland og KNI og Islut og alle de andre, der må nettogælden ikke overstige 75% af landskassens indtægter. Landskassens indtægter er på ca. 6,5 milliarder. Det betyder 75% af det er 4,9 milliarder kroner. Og det vil sige,
Vi har i forvejen påregnet en samlet gæld sådan med de planer, vi har i øjeblikket på 3,6 milliarder i 2018, og det vil sige, at vores frihedsgrader i forhold til de låneaftaler, som vi har i øjeblikket, er begrænset til 1,3 milliarder. Og man må aldrig nogensinde bevæge sig op på maksimum af ens lånemuligheder, fordi hvis man gør det, så har man ikke sine almindelige frihedsgrader. Man skal altid sørge for, at man har en økonomisk frihedsgrad af en vis størrelsesorden. Vi prøvede det i 2009. Økonomiske problemer i Royal Greenland, som lige pludselig ikke havde nogen, eller de havde tidligere haft nogle lånemuligheder, som de ikke havde længere. Landskassen blev nødt til at skyde 0,5 milliard ind i form af aktiekapital og lånekapital. Og der skal man altid sørge for, at man har en eller anden frihedsgrad til at gå ind og gøre ting, der bliver nødvendige, fordi der sker altid det, at der er nogle forudsætninger, som bliver ændret undervejs. Vi har så også fået lavet en gælds- og investeringsstrategi. Det er ikke alle lande, der har gjort det. Og nu skal jeg ikke gennemgå det hele, men det væsentlige i forhold til mange af dem, der kommer og spørger til, kan vi ikke lige få lov til, og kan vi ikke lige låne, og kan vi ikke lige, så er det punkt 3, som siger, at det offentlige foretager kun låneoptagelser til boliger, erhvervs- og infrastrukturprojekter, så fremt øgede brugerbetalinger mindst kan finansiere renter og afdrag på gælden. Det vil sige, der skal kunne laves et business case for hver enkelt investeringsprojekt, som siger, at det her det er i stand til at bære fornuftigt igennem i sig selv. Så det der med store fantasiinvesteringer, eller investeringer, som er baseret på forventninger om, at det her det kan vi tjene en hel masse på, de bliver altså simpelthen udsat for, at der skal leveres en business case, som er i stand til at hænge fornuftigt sammen. Det enkelte projekt skal kunne betale renter og afdrag på den gæld, der bliver optaget. Og det er i virkeligheden et nøglepunkt i gælds- og investeringsstrategien. Og bortset fra det, så vil jeg sige, at vi har lært en hel masse af gældskrisen. Vi har lært ikke at sælge skindet, før børnene er skudt. Det medførte også, at vi egentlig kom nemmere igennem finanskrisen i 2008, end så mange andre lande gjorde, fordi vi ikke havde bragt os for langt ud på planken i forvejen med hensyn til gældsætning. Og vi havde draget nogle erfaringer allerede tilbage i 80'erne. Vi fik også sat det der med gældsætningen på den almindelige politiske dagsorden. Det kan sættes på dagsordenen, og gæld kan forebygges, hvis der ellers er almindelig åben diskussion om det. Og det er også derfor, vi lægger vægt på, at vi nu har en gælds- og investeringsstrategi, og den er offentlig tilgængelig. Alle kan gå ind og læse den, alle kan læse principperne, og alle har i øvrigt også mulighed for at rekvirere en vejledning om, hvad man gør i enkelte tilfælde. Så vi har lært af krisen i 80'erne. Peter Bæk. Peter, stå lige helt stille et øjeblik. I will now ask the speakers from this morning to find their way to this table for a panel discussion. Og mens vi lige får de øvrige kompetenter på plads. Det lyder jo som om, at den erfaring, I gjorde i 80'erne, har galvaniseret det her samfund mod en tilsvarende krise. Så er alt vel super fantastisk godt. Nej, fordi der er jo altid nye ønsker, der dukker op. Og vi må jo også erkende, at mængden af folk, der kan huske det der, den er ved at være begrænset. Og den bliver naturligt mindre og mindre. Så på den politiske side er der uendelig få tilbage. Og på den administrative side, jamen der er der jo sådan et
eller omkring 1990, der blev der jo ansat et antal personer i den offentlige forvaltning, og hvor længe holder de? En 10-15 år endnu. Altså sådan nogen som Brian Buus og Henrik Leth, Søren Halm Møller og den slags folk, de blev ansat, mens det i virkeligheden så sort ud. Så de har været igennem den hårde skoling, der lå i det. Men mange af deres efterkommere har jo ikke for 11 år prøvet det der. Men Peter, både du og dem, du nævnte, er jo dybt professionelle, så I har selvfølgelig sørget for, at den nye falangs af embedsfolk og politikere har anammet ordet. Fornuften, lærdommen, erfaringen. Ja. Det har I selvfølgelig sørget for. Det holder så i en eller anden periode, men den holder ikke evigt. Mere konkret, de politikere, hvor en god del af dem er til stede, hvis du skulle give dem et venligt råd, nu hvor du har en mikrofon og magt og indflydelse, erfaring, du har sikkert også, hvad skal man sige, en god del respekt i den gruppe af mennesker, som du nu kan, hvad skal man sige, høste af og instrumentalisere her. Hvad er så det centrale råd for de kommende bare 5 år? Hvis man skal kode ind til meget lidt, så er det fasthold den gælds- og investeringsstrategi, vi har. Den er god, den indeholder nogle sunde principper, og den er i virkeligheden forholdsvis nem at arbejde med. Fasthold den. Så enkelt er det. Men måske ikke helt. Lad os gå og tage en plads. Der er en ledig stol. Og ja, et hånd til Peter. Vi har nu godt en halv time. Det er jo ingenting til denne rigdom af viden, erfaring og indsigt. Men det er sådan er vilkårene, og det betyder, at jeg naturligvis ikke når igennem disse spørgsmål, som er leveret på skrift. Vi når til gengæld at lade mikrofonerne være til rådighed, for de spørgsmål, I har skrevet ned, er jo ikke en begrænsning på det, I har mulighed for at sige. Så der er nu mikrofoner til rådighed. Tolkene er hårdt på arbejde, sådan at vores udenlandske gæster også forstår, hvad der bliver sagt. Jo, det er godt. Kan jeg se? Ja. Der er hul igennem hele vejen. Så ordet er frit, mikrofonerne er åbne, og jeg skal spørge, om der er nogen, der har lyst til at stille det første spørgsmål. Værsgo. Det er et spørgsmål til Dybvad. Gert Mulvad hedder jeg. Jeg arbejder som læge heroppe og blev inspireret af dine flettede fingre. Samarbejdet mellem det offentlige og erhvervslivet. Vi har snakket, og du nævnte også selv uddannelsen som en meget vigtig faktor. Du nævnte også de mange sociale problemer, der er i det her land. Og der tror jeg, at det er meget, meget vigtigt, når vi kigger på de grønlandske arbejdstagere, at vi er opmærksom på de sociale problemer, der er i Grønland. Grønland arbejder ganske meget på at skabe trygge familier. Trygge familier er forudsætningen for undervisningen. Trygge familier skabes af arbejdstagere. Arbejdstagere er 8 timer hver dag på deres arbejde. Resten af tiden skal de skabe den trygge familie. Kunne du forestille dig en lang række af de midler, der bliver brugt til overførselsindkomster, til sociale problemer, om de kunne blive aktive penge i erhvervslivet, sådan at erhvervslivet tog noget af det sociale ansvar, så de flettede fingre blev knyttet lidt mere, ikke til en bøn, men til et stærkt samarbejde med en social aktiv erhvervsliv. Tak for det. Det var til dig, Carsten Dybvad. Ja. Jeg tror, det var spørgeren, der blev klappet af her. Så håber jeg, at det giver et svar. Det vil jeg lade være. Den samme applaus. Men jamen,
Jeg er jo fuldstændig enig i, at det drejer sig om at prøve at få så mange som muligt til at få et arbejde, som vi siger det, altså komme ud i arbejdsstyrken. Og hvis det lykkes, ja, så bliver der også færre, der modtager offentlig overførselsindkomst, pensioner af forskellige karakter, og dermed så bedres økonomien, og dermed er der selvfølgelig også noget, der bliver frigjort til, at man kan investere i fremtiden. Nøjagtigt hvordan det så skal gøres, det er jo en politisk prioritering, og det du selv nævner omkring uddannelse, det er så helt centralt. Altså der er og det er jo egentlig meget logisk, en utrolig snæver sammenhæng mellem hvor dygtig man er, hvor veluddannet man er, og hvilket velstandsniveau man kan fastholde fremover. Så derfor at få sat gang i en positiv spiral, hvor der kommer færre på overførselsindkomster, flere i beskæftigelse, og frigøre ressourcerne til at investere fremadrettet i det, der kan sikre vækst. Det er en god opskrift. Mr. Sheldon and I ask for the floor. To further the conversation about to have the education as well as the job, what we have done in Alaska is just that. A lot of the large projects will support the local infrastructure for schools because these projects are very long-term in nature. I'm also presently working with this idea with the Sami in Sweden to the same end. Thank you very much. Værsgo. Nej, undskyld, det var lige foran først. Michael Kelsen, det er til dig, Peter. Jeg var jo også noget involveret i det, der skete tilbage i 80'erne, og sådan som jeg erindrer det, så var det et krav fra långiverne. Du skal lige have den ind i munden. Helt ind i munden, ja. Nå, tak. Æder jeg den? Ja. Som jeg erindrer det, så stillede man fra långivernes fra långivernes side krav om, at der skulle nogle eksterne folk ind og kigge på hele administrationen af hjemmestyret. Og jeg mener at huske, det var fra IMF eller Verdensbanken, man havde repræsentanter. Og de var måske så også med til at formulere nogle af de ting, som så blev implementeret med en gældsstrategi. Mit spørgsmål går så på følgende. Er Grønland i dag i en situation, hvor skulle noget tilsvarende opstå, enten som en likviditetskrise, eller som en egentlig gældskrise, at man kan håndtere det selv, eller vil du vurdere, at der er brug for igen at få nogen ind udefra, der med, skal man sige, uhildede øjne kan se på problemerne og måske hjælpe eller give råd omkring dem? Tak. Peter Bæk. Et hvert samfund har brug for, at der er nogle eksterne, som kommer og kigger det politisk-administrative system i kortene med mellemrum. I slutningen af 80'erne havde vi jo OECD, eller rettere en person fra OECD på besøg, som skrev en rapport om den offentlige styring. IMF, Verdensbanken, har vi ikke haft på banen, men vi har jo så også en gang senere haft OECD på banen, nemlig i 1999, og hvor vi er i den fantastiske situation i dag, at forfatteren til 1999-rapporten, han hedder Henrik, og han sidder deroppe. Så har vi også i mellemtiden fået, eller man kan sige, det rådgivende udvalg om Grønlands økonomi blev oprettet. Det var i virkeligheden et krav fra statsministeren Poul Schlüter i 1987-88, at det rådgivende udvalg om Grønlands økonomi blev oprettet, sådan som man sikrede, at der til stadighed var nogen, der holdt øje med den almindelige økonomiske udvikling i Grønland. Det var en betingelse for, at Poul Schlüter han ville skrive under på et letter of awareness, som skulle bruges over for långivere, og hvor der stod, at Grønland er en del af rigsfællesskabet. Grønland får et bloktilskud fra den danske stat, og dette papir er på ingen måde udtryk for en garanti. Det der letter of awareness, det fyldte en side, og vi har lært det af det i selvstyret, at når der kommer
selskaber og beder om garantier, så får de det sædvanligvis ikke. Men de kan godt få letter of awareness, som følger det samme, nemlig at de er ejet af selvstyret. Og der står så også en gang imellem, at vi indgår servicekontrakter med dem, når det er selskaber, der indgår servicekontrakter med. Og så står der også, at dette kan i øvrigt ikke på nogen måde tages som en garanti. Men det væsentlige er stadigvæk, også efter at vi har fået selvstyre, der har vi jo så fået vores eget økonomiske råd, og hvor der jo så også er personer, der deltager udefra, og som kan anlægge uafhængige vurderinger af den økonomiske udvikling, der er i gang i landet. Tak. Så mit svar det er, at man skal altid have en eller anden form for ekstern vurdering. Fordi hvis man ikke har det, så risikerer systemet at falde i søvn. Tak skal du have, Sara Olsvig. Ja, tak. Jeg skal faktisk til finansudvalgsmøde lige om lidt, men jeg tror, jeg kan nå at stille spørgsmål og forhåbentlig også få et svar, inden jeg skal løbe over på den anden side. Men jeg havde egentlig skrevet et ret langt spørgsmål ned til Martin, som handler om den folketingsvedtagelse, vi forhandlede på plads i 2013 i februar måned. Den er rimelig lang, jeg vil ikke læse det hele, men bare slutningen, hvor med alle partierne i Folketinget blev enige om, at Folketinget opfordrer regeringen til sammen med landsstyret at arbejde for i Grønland at skabe øgede investeringer på sammenlignelige og gennemsigtige markedsmæssige vilkår, herunder danske, og derigennem nyttiggøre Grønlands naturressourcer med henblik på en strategisk investeringsmulighed i råstofudvinding i Grønland. Nu havde vi jo en rigtig god debat, kan jeg forstå, i Inatsisartut i går. Meget godt forslag til forespørgselsdebat fra Justus Hansen fra Demokraterne. Den resulterede ikke i en fælles udtalelse. Men hvis I i dag skulle sige, at det ville være godt med et eller andet mere håndgribeligt fra både Inatsisartut og Folketinget, i tråd med det, man snakkede om tilbage i 13 i Folketinget, hvad skulle det så være? Hvilken retning skulle vi gå? Er der nogle ting, vi sådan set, som vi jo allerede arbejder med i parlamenterne, vi kunne gøre mere håndgribeligt? Det er mest til Dybvad, men også jer andre. And then in the end, I just want to thank the guests from abroad. It was really, really good to hear your experiences, and I hope in the future to hear more examples of development in other Arctic nations. Thank you. Ja, Carsten Dybvad, er du fristet? Ja, jeg kan ikke sige så meget mere, synes jeg, end jeg sagde tidligere. Jeg synes jo sådan set, at den der vedtagelse fra 2013, den var værd at arbejde videre på og konkretisere. Og også konkretisere sådan på den måde omkring at indgå mere specifikt i sådan en gensidig aftale, hvor man også tager ansvar og helt klart har det mål, at det skal blive en succes, så man kan udvikle også den private sektor, private virksomheder i Grønland. Og nu er jeg jo ikke i nogen form for relation til regeringsapparatet i dag, men når der ligger sådan en vedtagelse, så kan man jo også håbe på, at den bliver omsat. Og nu er du tættere på, Peter. Så jeg ved ikke, om du har noget at sige til det. Jeg tror, jeg tager over her. Mads Lebæk. Og det må man ikke. Jeg synes, det er utrolig vigtigt, når konferencen hedder Future Greenland, at man diskuterer rammevilkår mellem det politiske niveau i Grønland og så grønlandsk erhverv. Og at man har fokus på, at der skal være et erhvervsliv, som også Dybvad tidligere i dag har understreget det, men som, når man gerne vil tale om, hvordan man skal bruge penge, hvad der er behov for at bruge penge på, hvordan man kan gældsætte sig eller undgå gældsætning for at gøre godt for befolkningen, at man hele tiden husker på, at pengene skal tjenes et sted. Det er ingen kunst at være politiker, jeg taler af erfaring, når der skal deles penge ud. Det handler om er at sikre, at indtægterne også er der. Og der må man jo sige, at udfordringen på råstofmarkedet fik vi beskrevet i går. Men hvordan kan man så tænke i klynger, samarbejde mellem mindre og mellemstore virksomheder, så man også kan få aktiviteter ude i verden og tænke nye veje? Og der tror jeg, man skal tænke meget i klyngesamarbejder for virksomhederne på Grønland, i Grønland. Undskyld. Og jeg tillader mig lige at bygge videre på Sara Olsvigs spørgsmål med nogle af dem, jeg har fået på skrift her fra forskellige deltagere i konferencen, som handler om det samme.
Man kunne formulere det sådan, hvordan kan man afmystificere i Grønland tanken om udenlandske investeringer? Der synes at være en, lad os bare bruge det ord, mystificering, altså en usikkerhed over for det, at udenlandske investorer kommer ind med forventninger om et afkast. Hvordan afmystificerer man det? Og jeg vil rette det spørgsmål til Minik Rosing, fordi jeg forestiller mig, at en del af det, der kommer ud af Greenland Perspectives, også vil kræve udenlandsk investering og kapital. Og så vil jeg bede Edward om at fortælle os, og jeg kan se, at du forstår, hvad jeg siger på dansk, hvad I har gjort i Island for at facilitere udenlandske investeringer i turismeerhvervet. Jeg tror, for ligesom at starte ved begyndelsen med den her fondskonstruktion som en måde at få investeringer på, der tror jeg, at en af de barrierer, som man i første omgang skal komme over, det er jo, at man skal have et klart udtryk ønske om sådan noget fra Grønlands side. Altså jeg tror, at der har jeg indtryk af, når man bevæger sig rundt i både det politiske og miljøer i Danmark, at der er sådan set meget stor vilje til at prøve at få lavet det her, men på den anden side vil man ikke komme og sige, at vi synes, at I skal have sådan en fond. Man må fra Grønlands side, tror jeg, komme med et klart og forståeligt ønske om, at det vil man gerne. Så tror jeg sådan set, at der er meget god opbakning til at gøre det. Og så er der også rigtigt hele det der sådan, med at gå ind og investere. Det har været et emne, der har været op mange gange. Det er, at den der forståelse af, at investeringer og det arbejde, som så kommer ud af dem, det er det, der skaber værdi for samfundet. Og det ikke er noget, hvor man tager, altså investeringer, det ikke er at gå og hente en allerede eksisterende værdi ud af landet. Man skaber værdien med de aktiviteter, som investeringen afføder. Det tror jeg er en meget vigtig forståelse at få, at værdierne ligger der sådan set ikke bare til at tage. Tak. Yeah, well, I'll respond in English, although I'm following the conversation in Danish. It makes my life easier a bit. So, you asked if, what we have been doing in Iceland to facilitate investment in tourism and foreign investment. And I think the major change or major transformation took place in 2010, when tourism promotion was actually put along with Promote Iceland in the same office really as Invest Iceland, as Robert sort of addressed in a way. So there is basically a formal setup for the promotion of investment opportunities within the country, and tourism is now one of those options. However, having that being said, foreign direct investment in tourism is almost non-existent in the country. So there does exist the setup through the Invest Iceland. We have concession agreements that are made for investment. They have not unfolded in terms of tourism, and we don't have much of foreign direct investment in tourism in Iceland. Is that because you don't want it? Well, under the current regime of currency restrictions, it's not feasible. It's difficult to take the profits out of the country, you see. So we have currency restrictions in the country, but the first indication is there's a hotel being built in downtown Reykjavik. That's foreign direct investment for the first time, and I'm curious to see how they will manage and navigate the contract there too. Interesting. Mr. Silver? So the perspective of foreign direct investment in Iceland, of which I helped introduce several different entities that made that a very competitive bid for that hotel. I believe there were 8. We brought 4 of them, and it was a very short time period. So this is a very good example of an effort that is well understood, it's very well defined, and the studies have all been done. And I do believe there's several of those here in Greenland as well. But to your point, the entities are very able to move quickly and to put a very good bid in. And yes, it's the first of what I think is the beginning of this. There's this idea of the Arctic Council that has attracted a number of observer states. A lot of the investment capital that we are seeing right now is Asian Family Office, as is this exact investment in this hotel. Og nu laver jeg lige et manipulativt greb ud i luften, fordi det er sådan, at vi har en repræsentant fra et af regeringspartierne i Danmark til stede i salen, og jeg skal spørge grønlandsordføreren fra det radikale Venstre, Helle Mølvig, om du måske
kunne finde lyst til at bidrage til diskussionen på den måde, at du gav os dit eget private indtryk af, hvad er det egentlig for en lyst, den danske regering har til at indgå i sådan en eller anden form for fondskonstruktion med danske skattekroner? Det er jo bare, hvis du skulle finde inspiration her i konferencen til at dele den type af tanker. Jeg kan se, at du allerede har grebet mikrofonen. Det er skønt at have trænet diskussionspartnere. Helle Mølvig, ordet er dit. Tak skal du have. Og det er rigtigt. Jeg er medlem af Folketinget fra Radikale Venstre og medlem af Grønlandsudvalget. Jeg kan mest tale på mit eget partis vegne, mere end på regeringens vegne i den sammenhæng. Vi har et klart ønske om i Radikale Venstre at helt klart hjælpe Grønland på vej i de her erhvervssamarbejder. Og jeg synes, det har været rigtig spændende at høre alle de her indlæg, der har været i dag. Jeg kan se, at der er, også når jeg snakker med folk rundt omkring, der er stor investeringslyst, men der er også nogle forhindringer. Og en af de ting, der blev nævnt i dag med den her investeringsfond, er i hvert fald en af de muligheder, som kunne gå hen og blive et vigtigt parameter i en fremtidig udvikling. Radikale Venstre har lavet et grønlandsprogram, hvor i det der er vi blandt andet fortaler for, at man det er ligesom en klimainvesteringsfond går ind og laver en fond for erhvervsudvikling. Så på eget partis vegne kan jeg i hvert fald bekræfte, at det er noget, vi gerne vil prøve at arbejde for. Om vi så kommer igennem med det, og hvad der skal til helt konkret, der er vi ikke i mål endnu. Men der er en lyst, og vi kan også godt se, at det er noget, der kan have en stor effekt for udenlandske investorers lyst til at komme med investeringer her i Grønland. Kan du i denne snævre kreds dele lidt af din indsigt i den uenighed, du sådan ligesom krabber rundt om der i regeringskredsen? Jeg ved ikke, om der er uenighed, men vi har ikke haft sådan samlet fokus på det, kan man sige. Så det er, jeg kan ikke udtale mig på Socialdemokraternes vegne i den her sammenhæng. I den lille snævre kreds her. Men tusind tak, fordi du delte den indsigt med os. Så er der et spørgsmål lige her. Ja, Bjørn Poppel, Grønlands Universitet. Når jeg ser på titlen Future Greenland og på konferencesammensætningen, så er det klart, at det har meget at gøre med erhvervsudvikling, erhvervsmuligheder, investeringsrammebetingelser. Som fastboende vil jeg så sige, at udviklingen og Future Greenland for os, der bor her, og hvordan det kommer til at se ud, er vigtigt. Minik har nævnt, at en vision for samfundet er dødvigtig i den forbindelse. Gert Mulder nævnte noget om de problemer, som vi også har, og jeg vil nævne et par stykker, som jeg spekulerer på, om der er nogen i panelet, der sidder med erfaringer. For det ene, det er, at når man skal snakke om fremtiden, så er det jo vigtigt at have mange, gerne alle stakeholder inde. Og det der for mig i hvert fald er oplagt, det er, at der mangler nogle centrale spillere her. Den grønlandske fagbevægelses største organisation er fraværende, Fisker-Fanger-organisationen er her ikke, og en lang række NGO'er er af forskellige årsager, som jeg ikke kender til, har heller ikke. Spørgsmålet er, hvad erfaringer har man i Danmark og andre steder fra for at sørge for en større inddragelse, når man diskuterer en fremtid, og hvor det er, vi vil hen af. En anden ting, det er et problem, som har været nævnt et par enkelte gange, at vi har en nettoudvandring af unge grønlændere eller unge mennesker født i Grønland, som tager på uddannelse, typisk i Danmark, og som ikke kommer tilbage. Det var nogle af dem, vi meget gerne skulle have tilbage for at bidrage til denne her udvikling. Jeg ved, at Island har stor succes med at få færdige kandidater tilbage, og spørgsmålet er, om du har nogle erfaringer med det. Og endelig en tredje ting. To spørgsmål per næse må være en kvote, der er til at leve med. Tusind tak for det. Og jeg skal spørge, Brian sidder der, om du har lyst til at bidrage til afklaringen af, hvordan du ser partnerskaberne med fagbevægelsen og andre sociale aktører. Men først et konkret spørgsmål til Island. I har angiveligt nogle erfaringer med at få unge
hurtige hoveder, dygtige mennesker til enten at blive eller at komme tilbage til Island. Det er et stort issue, et stort problem, dilemma her i Grønland. Hvad kan vi lære af Island? Yeah, that's a big question. And as a tourism researcher, I'm not sure I'm really fully qualified to answer this, but to give you a brief answer, we are actually facing similar problems. We are facing brain drain problem from Iceland somewhat. We are losing some of the generations, the middle generations of young talented people, primarily to Norway. People complain about salary, people complain about working conditions, working hours, etc., and find paradise in Norway. And actually, for the first time ever, since 1875, the population went into decline in the year 2009 in Iceland following the crisis. So we've definitely been seeing the same problems, so we're facing the same challenges. And the answer, I mean, and this is of course something I will only have to speculate from my own perspective, what we could do to solve this. I would think a strong future vision of one which entails that people have the opportunities to pursue their own aspirations within the country. At current, the government is not framing a policy of pursuing for people to pursue their own aspirations. They are more heavy-handed in their employment approach by building big factories and that type of stuff, which is not really attractive to the modern-day economy and modern-day educated young individual. So. Thank you. Brian, vil du adressere det andet spørgsmål, du har rejst for et øjeblik siden? Til Biopop. Jeg kan ikke svare på, hvorfor KNBK og ECK ikke er med i dag. Men ligesom de studerende, som også gerne ville have været med, vi inviterer jo alle, og det er en åben invitation til det her arrangement. Jeg vil vælge at fortolke det positivt på den måde, at vi er faktisk så tit med KNBK og ECK i mange andre sammenhænge, at en gang imellem har vi også brug for en pause. Vi samarbejder faktisk rigtig meget, og jeg tror engang Henrik Let sagde, dengang han overtog roret i daværende Grønlands Arbejdsgiverforening, at vi var de første til at afskaffe nul-tolerancen. I den forstand, at der blev faktisk etableret et ret konstruktivt samarbejde med ECK. Vi ser mange situationer, hvor vi taler sammen, og vi retter fælles henvendelser til regeringen, og vi deler nogle synspunkter. Vi er inde i et meget tæt samarbejde omkring fiskeriet for tiden. Det var et stort og godt projekt, der blev søsat sidste efterår, hvor vi arbejder meget tæt sammen. Så jeg synes, vi kan finde en masse gode eksempler på, at vi er tæt på hinanden, men du tager fat i det, som jeg ser som det aller vigtigste, nemlig at civilsamfundsorganisationerne og det politiske administrative system, erhvervslivet, hitter ud af nogle nye modeller at tale sammen på. Og jeg har ikke selv svaret, men jeg synes trods alt, at vi ser flere og flere eksempler på, at vi godt kan finde ud af det i Grønland. Vi er langt fra i mål endnu. Mange tak. Tiden arbejder i disse sekunder ikke for denne paneldiskussion. Det vil sige, at hvis der er nogen, der sidder og pølser på et spørgsmål, det er der. Værsgo. Nu er jeg jo den fødte pessimist, så derfor så har jeg egentlig bare et spørgsmål, og det er måske mest til Peter. Skal vi ned og have det dyk, som vi havde i 88-89, før at der kommer gang i reformviljen? Altså jeg ser slet ikke nogen reformvilje i det nuværende landsting. Man snakker kun om at bruge flere penge, man snakker ikke om at omstrukturere strømfundet eller noget som helst andet. Tror du, at vi skal helt ned og have den samme dukker, som vi havde dengang? Nej, jeg tror ikke, at vi kommer i en situation, der ligner den, som vi havde i 1988. Men hvad angår spørgsmålet om, hvad der videre skal ske rent politisk, der vil jeg mene, at det er mere en diskussion, som vores politikere skal tage, end en, som jeg skal tage som embedsmand. Det var så smukt, Peter. Mine damer og herrer, inden vi skrider til den konkurrence, den pitching event, som det hedder, jeg annoncerede tidligt. Undskyld, var der et spørgsmål her fra første række? Et kort og hurtigt bud?
Rønner, mange tak. En af de politikere, der netop blev nævnt. Ja, og kritiseret lidt. Jeg vil gerne sige i forhold til den her diskussion, vi havde omkring investeringsfonden, der drillede Justus jo her for i går, at det var en blå linje. Og for mig at se, så er det ikke vigtigt, om det er en blå linje, eller om det er en rød linje, der har været i forhold til det. Men det handler om, at der er et bredt politisk samarbejde i forhold til at skabe muligheder for investeringer i Grønland. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at man er pragmatisk og realistisk, og jeg synes, det er uanset hvilken partifarve man har. Så jeg forstår godt noget af det, som Henrik ligesom refererede til. I forhold til de her reformer, så noget af det, der er rigtig vigtigt at sige, det er også, at det er et samlet udvalg, der faktisk har nævnt, at nogle af de her reformer ikke er forarbejdet, ikke har været godt nok. Så for mig at se, så er der en stor vilje til at skabe reformer, men det kræver bare, at vi får et bedre forarbejde, fordi der er en erkendelse af, at vi bliver nødt til at gøre noget andet, end det vi gør i dag. Vi er nødt til at skabe vækst for at have råd til velfærd til dem, der har allermest behov i samfundet. Men vi har også behov for, at alle klemmer ballerne sammen og bidrager yderligere til udviklingen af samfundet, fordi der er ikke råd til at fortsætte, som vi gør i dag. Og det synes jeg er vigtigt at også have med. Tak. Tak for det. Et politisk bud, før vi siger tusind tak til panelet. Tak fordi I kom. Tak fordi I var her. Og mine damer og herrer, jeg vil gerne have, at I nu fatter jeres elektroniske debedutter, downloader den app og giver jer i kast med den afstemning, som Ulla Lykke fra Sermersooq Erhvervsråd nu vil komme og sætte i gang. Sermersooq Business Council, Ulla Lykke, er her. Velkommen ombord. Giv hende en hånd. Siutlom kalatlis oqaatiila sawaa imat ilisarititsineqqallunaatuin ingerlatissagakku. Kære konferencedeltagere ved Future Greenland og arrangørerne af konferencen Grønlands Erhverv og ikke mindst deltagerne ved Startup Export 2015. Det er mig en rigtig stor glæde at kunne byde jer alle sammen velkommen til denne pitching-event i Startup Export 2015. Vi skal nu sammen opleve kulminationen på et forløb, som startede for præcis 10 uger siden. De deltagende virksomheder, som alle beskæftiger sig med design og designrelateret produktion, har på bare 10 uger været igennem et program arrangeret af Sermersooq Erhvervsråd i samarbejde med Greenland Business. Programmet indeholdt en række workshops, hvor virksomhederne har arbejdet med at målrette deres virksomhed til eksport. De har kigget deres nuværende forretningsmodel efter i sømmene. De er blevet introduceret til vilkår for eksport, samt fået værktøjer til, hvorledes de kan gøre deres produktioner og produkter egnet til eksport. Formålet med Startup Export 2015 er at skabe et springbræt for deltagerne til at komme fra hjemmemarkedet til eksportmarkedet med deres produkter. Vi skal om et kort øjeblik opleve 3 pitch-præsentationer. Hvert pitch varer maks 3 minutter, og de er alle sammen instrueret i, at det ikke må vare mere end 3 minutter. Og på de 3 minutter skal deltageren fortælle jer konferencedeltagere, såvel som de 3 dommere, hvorfor netop deres virksomhed egner sig til at komme på eksportmarkedet. Virksomhederne Polar Seafood, Arctic Import samt Bank Nordic har hver sponsoreret 25.000 kroner til præmien i Startup Export 2015. Udover pengepræmien giver hver sponsor også 10 mentortimer i finansiel rådgivning, eksportrådgivning og logistisk rådgivning til vinderen. I konferencedeltagere kan deltage i afstemningen, og jeres stemme vil samlet udgøre 25% af stemmerne. Og I kan afgive jeres stemme via Future Greenland-appen, efter de 3 præsentationer er gennemført. Og jeg skal så lige henlede opmærksomheden på, at på appen, der figurerer de deltagende virksomheder i omvendt rækkefølge. Vi kan nu gå i gang med pitchene, og det er altså en adresse til Lars.
De 3 deltagende virksomheder, det er Greenland Ice ved Mike Karateo, Inuk Design ved Lis Stender og Peter Jensen, Nuuk Couture ved Louise Lynge Hansen. Og det første pitch, vi skal se, det er en virksomhed, Greenland Ice, som ønsker at eksportere specielt fremstillet is baseret på den grønlandske indlandsis. Og til at give den præsentation kommer her Mike Karateo. VIP. Let's kick it. Ice, ice, baby. Ice, ice, baby. Ice, ice, baby. Velkommen. Greenland Ice begyndte i 2008. I 2009, der begyndte vi at eksportere til forskellige forretninger her i Nuuk. Greenland Ice har besøg af flere kendte mennesker. Blandt andet har vi Robson Green fra Extreme Fishing. Vi har også været med i Taste of Greenland. Greenland Ice er produceret af Grønlands indlandsis. Det er det reneste vand uden mineraler, som der giver en eksplosiv smag. Vi er en virksomhed med lokal arbejdskraft. Isen bliver spist af alle, men dem, som der køber det mest, det er kvinder, 30-44 år, da det soberer. Mændene, dem har vi heller ikke helt glemt, så derfor så kommer der også selvfølgelig en is til dem. Lakrids med chili. Vores fokusmarked, det er Aalborg og København i 2015. I 2016, der bliver det resten af Danmark og hele Skandinavien. Vores markedsføring i den her præsentation, den går på Aalborg. Der skal vi blandt andet på 220 busser, inden og uden for busserne. Vi skal i 2 biografer, og vi eksponerer i 3 måneder maksimalt. Logistikken, den kommer til at køre med Rallok, lokalt firma, som der sørger for, at vores is bliver transporteret over Atlanten. I Danmark, der er det firmaer, som der sørger for frost. Her der er det Tranhuset, som der modtager den første sending is. Her der er det Frugtbombe, som der bliver givet til lokale kunder. Vores marked, det er stærkt stigende. I august måned var det 667 enheder. I januar 8.600 enheder. Så vores marked, det er stærkt stigende. Vi har brug for investering til at lave en ny fabrik i Grønland, samt produktionsudstyr, samt til at omdanne vores selskab til et AS og til oplæring af lokalbefolkningen. I skal investere i Greenland Ice. Vi skal bruge 1,2 millioner. Hvad får I ud af det? I får CSR, arbejde til den lokale befolkning, oplærte af ufaglærte, bidrag til den nationale økonomi. I får en bid af Grønland. Hvad får I ellers ud af det? Hvad får Grønland ud af det? Afkast af aktier, samt bidrag til folkeaktier. Arbejde til en masse lokale virksomheder. Min plan er at skabe flere arbejdspladser i Grønland. Virksomheden er Future Greenland. Hvad får I? En bid af Grønland. Tak fordi I lyttede med. Tak til mig. Ja. Tak til Mike Karateo. Og det andet pitch er virksomheden Inuk Design, som ønsker at eksportere produkter til det moderne hjem med motiver fra den grønlandske kultur. Og til at præsentere det her pitch kommer her Lis Stender. Værsgo, Lis. Og Peter Jensen også, undskyld. Hej, jeg hedder Lis Stender. Og mit navn er Peter Jensen. Vi er et kreativt par, der har etableret Inuk Design. Igennem de sidste 3 år har vi skabt eksportvenlige kvalitetsprodukter. Vi har eksperimenteret med forskellige produkttyper, blandt andet i tøjdesign, og vi har således et idékatalog til fremtidige produkter. Inspirationen er fra hele Grønland. Den rå natur og de farverige byer afspejler sig i vores design med en ren og nordisk stil. Alt sammen hentet fra kulturen og den autentiske historie. Statsoverhoveder og andre betydningsfulde mennesker har allerede stiftet bekendtskab med Inuk Design.
Gennem vores udstillingsrejser i udlandet har vi mødt mange mennesker, som kan se et potentiale i Inuk Design. Lad os høre nogle af dem her. For me, Inuk Design is human design, because it is interconnection of past, present and future, young and old people, men and women, Greenlandic and international cultures. Inuk Design creates a powerful emotion by expressing artistic beauty in useful objects of Greenland's everyday life. Inuk Design have a deep root in the Greenlandic culture. It's timeless and it can be used by people in all ages. Inuk Design har formået at give et helt nyt og ganske tidløst udtryk for nogle grønlandske amuletter. Alle vores gæster fra både ind- og udland har gode bemærkninger til tekstilerne fra Inuk Design. Og her på Hotel Arctic passer disse tekstiler på den måde, vi har anvendt dem, ganske fint ind sammen med vores øvrige grønlandske kunst. Der er med andre ord skabt en ramme om vores gæsters ophold, der giver gæsterne en feel-good fornemmelse. I share my time working in a lot of different projects and areas traveling in the Nordic countries and in the world. Most of all, I like to find good quality design that is based in real needs and that have a unique touch. I am very happy that I have met Liz and Inuk Design. Everyone that see the products, they just love them, and everyone they just want to have them. So the only thing I can say that I deeply want to recommend Inuk Design. Og vi tror på, at Inuk Design er fremtidens eksportvare. Tak. Ja. Tak til Lis og Peter. Og det tredje pitch er virksomheden Nuuk Couture. Og til at præsentere pitchet kommer her Louise Lynge Hansen, som har stået for sit eget tøjdesign siden 2013. Værsgo, Louise. Hej. Min inspiration i mit design og mit liv har og er altid Grønland. Traditionelle grønlandske håndværksmetoder lægger til grobund for min måde at udarbejde mine designs på. Skinbroderiet på vores nationaldragt er inspirationen til printet eller broderierne i mit tøj. Det er vigtigt for mig at have vores historie med op i vores nutid. Det giver mig en værdi at vide, at det, jeg bidrager med, er noget fra vores fortid. Jeg sætter også en ære i de samarbejder, jeg har heroppe, og det vil jeg blive ved med, selvom jeg flytter noget af min produktion til udlandet. Når jeg inkorporerer nationaldragten i min styles, giver jeg en lille bid til verden af vores fantastiske baggrund. Mit design er konkurrencedygtigt på verdensplan. For kunden, der står på den anden side af jordkloden, uden relation til Grønland, vil se innovativt design, god kvalitet og smukt mønster. Men hvordan startede det? I 2013 der lancerede jeg min første kollektion målrettet kvinder mellem 25 og 45 år. Der gik nøjagtigt 3 timer, og så var jeg udsolgt. Og det har jeg faktisk været siden. Salget er gået slag i slag, og ordrerne er vokset. Jeg har indgået samarbejder med butikker på kysten og i Danmark. De har lagt ordre på hele kollektioner, og derfor flytter jeg så produktionen til udlandet. For at imødekomme mine kunder, så lavede jeg en aftale med en fabrik, og det er så jeg kan forblive konkurrencedygtig på levering, kvalitet og pris.
Planen er nu, at jeg skal gøre klar til et møde med hendes majestæt, dronning Margrethe, som kommer ned og besøger mig i min systue til sommer. Og den omtale, jeg får ved det besøg, vil jeg bruge, når jeg til august deltager ved Bella-messen, Copenhagen International Fashion Fair, som har 1 million besøgende på en weekend. Det skal være startskuddet til mit eksportmarked. Min største force, det er min drivkraft. Jeg vil vise verden, at man kan være grønlandsk designer, der bor i Grønland, men sælger i udlandet. Så binge længere. Jeg vil, og jeg kan. Qujanaq, tak. Tak. Tusind tak til de 3 virksomheder, og nu gælder det salen. I kan nu afgive jeres stemme via Future Greenland-appen, og det kan I de næste 5 minutter. Og vinderen af Startup Export 2015 vil blive kåret her i Hans Lynge-salen kl. 15.45 i eftermiddag, hvis programmet holder, eller også så bliver det lidt tidsforskudt som det her arrangement. Og ude i foyeren herude, der har vi lagt nogle små minikart, som er oplysninger om de her 3 deltagende virksomheder, og en mere, som har valgt ikke at pitche, men som også har nogle produkter klar. Tusind tak for jeres opmærksomhed, og på gensyn kl. 15.45. Tusind tak, Ulla. Fantastisk. Og med de ord bryder vi for en frokostpause. Til jeres orientering, vi kører efter tidsplanen. Alt fortsætter sådan, som det er beskrevet i programmet. Det vil sige, de 4 workshops starter kl. 13.15. Jeg har åbent for at stemme lidt længere. Det ser ud til, at den går ned. Okay. Og man kan stemme på en af de 3 virksomheder endnu nogle minutter, ikke kun i 5, men i lidt længere tid. Vi er lige ved at få genstartet appen, etc. Så bliv endelig ved med at stemme. Det er 16.45, at det kommer til at køre. Det er ikke 15, det kommer til at sige 15.45. Vi tager det som 30.